Nu skal vi lave hundestrækket. Du sørger for, at hænderne er godt i måtten. Det vil sige hele håndfladen i. Så ombøjer du tæerne. Og så strækker du benene. Hvis du kan, det er ikke sikkert, de kan strækkes helt. Kommer op i hovedet ned, som er ligesom et omvendt V. Det er ikke sikkert, at halen når gulvet. Det er underordnet. Du kan bøje det ene knæ og strække det andet ben, og så send halen længere ned. Og sådan gå lidt fra side til side. Det var meget. Tag dig tid på hver udånding, så sender du halen ned. Eventuelt lige blive en ekstra åndedrag. Og på hver indånding kan du skifte til den anden side. Eller blive længere tid. Det er fint. Lad hovedet hænge løst fra en blød nakke. Og så send halebenet tilbage op mod himlen. Og nu kan du stå med begge hælene søgende ned mod gulvet. Træk vejret rigtig godt. Og i stedet for at hænge ned i dine skuldre, så se om du kan sende halebenet tilbage op mod himlen, så du forlænger lige præcis tilbage op mod himlen. Ja. Ikke flyt hænderne. Ryk hænderne frem igen. Yes. Det er godt. Lang ryg. Sådan der. Og det er ikke sikkert, at benene kan strækkes, som sagt. Det er fuldstændig lige meget. Vi gennemgår lige en solhilsen her. Du kommer ned i planken. Eller vi gennemgår elementerne for solhilsen. Så sætter du knæene i gulvet. Vristende fødderne i gulvet. Skubber enden tilbage. Og nu skal brystet næsten ned og røre måtten her, når du glider frem. Albuerne i. Hele vejen ned på maven. Ja. Det er sådan en lille trick, man lige skal prøve et par gange. Vi gør det igen. Fra alle fire. Enden tilbage. Smyg dig ned omkring måtten. Og kom ned på alle fire. Eller ned på maven. Så ruller du skuldrene tilbage og ned. Holder dem nede. Albuerne ind til kroppen. Og så løfter du brystet op i en kobra. Ja, skuldrene væk fra kroppen. Meget fint. Ja, så ombøjer du tæerne. Kommer op på alle fire og videre op igen i hund ned. Det er sådan det mest tricky i en solhilsen. Der er et alternativ til jer, som er nybegyndere, så gør I det, vi lige gjorde. Så knæene i gulvet enden tilbage og smyg dig frem. Ellers så kan man gøre det, at man fra planken sænker ned i en armstrækning. Enden lidt tilbage, og så op i en kobra ligesom før. Fuldstændig det samme dernede fra. Skuldrene ned, ja. Op igen på alle fire. Og op i hovedet ned. Ja. Nu trisser du lige så stille frem forrest på måtten til en foroverbøjning. Og det er ikke sikkert, at benene er strakte mere. Så lad dem bare være bøjet. Og så bliver du her. Trækker vejret godt. Skuldrene kommer tilbage ned mod halebenet. Ja, slip hovedet og nakken. Bare lad det hænge. Og mærk det stræk, der opstår her på bagsiden af benene. Et dejligt stræk. Og her er fidusen, i stedet for ligesom at lade åndedrættet blive anstrengt, fordi nu gør det ondt på bagsiden af benene. Så se om du lige modsat kan trække vejret dybere og sende masser af smil og varme om til det stræk, du kan mærke. Sådan du mentalt giver slip. Det hjælper. Nu kan være med det. Godt. Så sætter du hænderne i hoften. Tager en dyb indånding, kommer op med lang ryg. Hele vejen op og armene ned langs siden. Ja, så skal vi lave solhilsner. Du stiller dig forrest på måtten. Armene langs siden. Ja, og så igen kontakt åndedrættet. Vi starter lige så stille. Håndfladerne vendes ud af. Dyb indånding. Stræk armene mod himlen. Åbn brystet. Og på udånding folder du forover. Og slipper hovedet. På næste indånding forlænger du ryggen fremad, så den ligesom den bliver flad som et bord. Hænderne kan støtte på skinnebenene. Og på udånding folder du igen forover og slipper hovedet. Og en højre fod langt tilbage, sådan så venstre lår er vandret. Stræk det bagerste ben, skuldrene tilbage. Knæet skal være lodret over hælen. Altid lodret her. Det er princippet, så I skal enten have foden længere frem, så det passer, eller den anden fod længere tilbage. Lige præcis. Skuldrene væk fra ørerne. Smil. Ja. Og på udåndingen til planke. Og så er vi her, hvor vi var lige før, da vi gennemgik den. Enten knæene i gulvet, enden tilbage.
Og op i kobraen, eller sænk ned i en armstrækning. Skuldrene tilbage, albuen ind, og løft op. Ja, meget fint.